slags skattejagt her på Venice Beach. Her ligger sådan nogle metaldetektorer. Og jeg vil lige, inden jeg fortæller, hvad den ud på, lige vise teknikken i det her. I skal have tålmodighed, I skal være systematiske og stille og roligt føre den hen over jorden sådan her, hen over sandet. Ellers så tror jeg ikke, I har chance for at finde det, I skal finde. Der ligger et antal messingbogstaver ude på de to baner, der er lagt her. Det er de samme messingbogstaver, der ligger. Og opgaven for jer er, inden for et kvarter, I får et kvarter til at bruge jeres metaldetektor, eller hænder, eller arme, eller benene, hvad ved, og til at finde så mange bogstaver som muligt. Og det hold, der kan lægge det længste ord, engelsk eller dansk, det længste ord, når de 15 minutter er gået, har vundet. Okay? De her metaldetektorer, de reagerer lidt på jeres metalting på skoene, så I skal gøre det her barfodet. Den her er jeres, og den er tændt. Den her er jeres, og den er tændt. Værsgo. Og jeg starter nedtællingen nu. I alt har vi gemt 8 bogstaver på hver bane, og det er selvfølgelig samme bogstaver, der ligger på begge baner, og man kan med de bogstaver danne ordet Baywatch. Hvor langt nede kan de være, tror du? Vi kan aldrig få det noget. Nej, men vi kan allerede skrive yt. Ja, men jeg skal lige. Står det ikke i retskrivningsordbogen? Jo, jo. En yt. Okay, fund et T. Et T. Det er løgn, det var ikke en kapsel til. Okay, T-A-W. En kapsel? En kapsel mere. B. Der. Yes. A. Oh, det var et dejligt bogstav. Hvad siger I herovre? Et A.
B-Y og C-A. Og ja. B-A. Så kan jeg regne med det ord mod i hvert fald længere, for der findes ikke noget, der hedder W. Har I bud med? B. Cab. Cab. En taxi går amerikansk. Og hvad er så det næste, vi lægger her? Det er T, I simpelthen skrev navnet Wyatt. Den er god nok. Har I noget, I kan putte på cab? TWA. Altså, først tager man en cap, og så flyver man det til. Det var meget, meget kreativt. Men, reglen var altså, at det skulle være ét ord. Og jeres var cap på tre bogstaver, jeres var Wyatt på fire bogstaver. Det vil sige, at I har vinder på jeres fire bogstaver på 5 point. Så stillingen nu er 15-5. Hvor var det ærgerligt. Men, nu skal vi op og kigge på billederne fra helikopterturen for at få ud af, hvordan vi skal fordele de 5 point. For vi skal have gjort noget stillingen her. 15-5. Det er kritisk for nogen af os. Så vi går over for at få det billede. Vi klarer det fint. Vi hylder. Så er afgørelsen stunden af. Jeg har nemlig fået de fremkaldte og sorterede billeder her. Og lad os prøve at se her, hvis nu tager den første her. Det tager vi først her. Hummelbong, den er god nok. Så har vi, det må være Man's Chinese Theater, den er god, det var 2. Så har vi Christie's Park of Circus, tror jeg, den er der, det er 3. Og så har vi, den er der, det er 4. Santa Monica Pier, det er 5. Og Hollywood skiltet. Alle 6. Flot. Ja, ja. Hvor er den rette? Lad os prøve at se. Jo, det var med sendende billeder af jer. I ser også dejlige ud. Sådan der ligger den her. Der er... det må være... Mel Griffiths Observatory, er det? Det ligner godt nok, som det sidder langt fra. Det var 1. Og så har vi her... Det var Hollywood-skiltet. Ja, det er langt. Det var 2. Og så, har vi... Hollywood-bag, det var 3. Og så har vi Aaron Spelling's Hotel. Var I tvivl om, jeg havde det? Ja, vi var meget tvivl om det. Det var 4, og så har vi Santa Monica 4, det var 5. Og så har vi et smukt luftfoto af... Hvad er det? Det vi leder efter, det er Mads Chinese... Kan man se den? Mads Chinese Theater? Ja. Der var den, mand! Sådan! Det er shit, mand! Det vil sige, stillingen er 6-6. Så skal vi gøre ved det. Hvilket var det foto, der var bedst? Der var sagt tættest på! I har registreret det skud, det er det vigtigste. Nu får I lov til at tage det her Hollywood sign-skilte. Her er Hollywood-skilte, det tager I nu. Og det jeg gerne vil høre, og I får lige nøjagtigt et halvt minut til at besvare det, det er, hvis man tager en helikopter og flyver fra Hollywood-skiltet her i Los Angeles til Washington D.C., hvor den amerikanske præsident bor og lander på parkeringspladsen eller på græsplænen foran Det Hvide Hus. Hvor mange kilometer er der så? Men det står ikke nogen steder. Værsgo. Okay, tiden er gået. Må jeg få jeres bud? Vi siger 4.200. Der står 4.200 km her. Det er jeres bud? Ja. Det lægger vi op her. Og hvad siger familien Pæk? De siger 4.000 km. Og nu er opgaven, at I skal ud på en spaceretur og tælle skridt til hjerter og... Nej. Det rigtige svar står nemlig her bag på Hollywood-skiltet. 3.691 km. Og det vil sige, med 4.000 km, så er I tættest på. Hvor er vi henne? Det vil sige... Det vil... Kan du ikke tage det, komtesse? Jeg har stået 4.000 at regne. Nej. Stillingen er nu... Vi er også tæt på afgørelsen. Stillingen er nu 20 point til jer, og I har 5 point, og I må ikke glemme, at det er til stadigvæk det her, vi dyster om, det gyldne pas, som sikrer vinderne en uges luksusophold med alt betalt. Taberne derimod, de må nøjes med det her, som er 2 returbilletter med den første flyvemaskine tilbage til Danmark. Vi har stadigvæk en opgave tilbage, hvor I kan nå at hente 5 point mere, så ser det ikke så slemt ud i finalen. I skal nemlig ud nu og finde manden med det største overarm, kvinden med det længste hår og den højeste person. Bagefter, når I kommer tilbage her med 3 personer hver, så måler vi ud i centimeter, og det hold, der har samlet 5 centimeter, vinder de sidste 5 point. Det får I lige nøjagtigt 20 minutter til, og ved I hvad? Vi starter nu. Værsgo. Okay. Okay. Okay.
from Denmark. We're doing a Danish game show. We're the contestants, and we're supposed to find the person here on Venice Beach with the longest hair. Mm-hmm. And I was wondering if you would help us and be one of our... With your hair? With my hair? Yeah. Okay. Stay here. We'll come and get you in about 10 minutes. I'll stay here. We'll stay there? Yeah. Okay. Thank you. Okay. Thank you. We'll come and get you. Give a hole. All the guys on the court out there. Ah. If you want to spend like next 20 minutes, I'll give you $50. Because then I'm gonna win this contest. I'm not kidding. You know, this is... Oh, that's okay. Do you want to do it? No. Okay. Sorry. Yeah. Excuse me. Can I ask you a question? Yes. I'm a contestant in a Danish game show. Mm-hmm. I have to find three different persons with different qualities. Right. One of them is to find the biggest biceps. Right. And I was wondering if you would help me. I'll do it. And be one of my persons. Okay, I'll do it. Excuse me. You want to be in this game show? We have to find a tall guy, a guy with some heavy biceps, and a girl with long hair. This is just a joke. I mean, not a joke. It's a game show. Which one will do? All we have to do is follow us in the next 10 minutes, 15 minutes. 20! How many minutes do we have left? We have 14 minutes left. I have to go over there. We have to measure you. Don't sell yourself to anybody else. Okay. The deep sphere. Can I ask you to stand up, please? If you will help me, I look pretty tall. Jeg siger, vi skal hellere finde en af dem der med... Kom nu her, skat. Hej. We are in a Danish game show. And we have to find... In 20 minutes we have to find... With two contestants, right? We have to find the guy with the biggest biceps on the street. Looks like you. He is probably bigger than mine. Yeah, you want to spend the next 10 minutes with us? Alright. Okay. Okay, så vi har en talk. Og til sidst er jeg på vej. Han kommer hernede. And we're running out of time. It's like 3 minutes till we have to come with a girl with long hair. It's right here. See the TV crew here. We just have to measure your hair, and it's gonna be on Danish TV. I'll send you the tape. How tall are you? 6'5". 6'5". Okay. If you just want to go to the mode and start with the overarm, you can start here with this one. Three and a half. Then Tommy. Yeah, that's bigger. We'll take the largest. Give it to him. 42. 42. Så skal vi have taget hårlængden. Hvad siger du, Carl? 56 and a half. 56 and a half, at vi runder op. Så er det længste hår, ja? Jeg har fundet det, det skal være. Du har fundet det ene hår, som er det aller længste. Det er 55 rullet op. Så var den sidste, det er simpelthen højden. Hvad siger du bare, hvad er afgørelsen her? 191.5. 1,91,5, det er 1,92. Men ham her, det er basketballspiller. Og nu skal jeg selv lave lidt hurtig hovedregning her. Se i gang. Det er 10, det er 2,92. Det er 5, det er 10, det er 19 og 1, det er 2,93. Dorte og Meg vinder med 1 centimeter. 1 centimeter. Det vil sige, at Dorte og Meg nu får endnu 5 point. Det vil sige, at stillingen i øjeblikket er 25-5, før vi skal til finalen. Det tror vi siger. Tusind tak til alle sammen for at deltage. Så skal vi ikke klappe af dem? Og vi skal videre til finalen. Til det tidspunkt, hvor vi efter lange og mange hårde fysiske strabasser og psykiske strabasser skal afgøres, hvem af holdene, der løber med det her, det
gyldne pas, der sikrer vinderne en uges luksusophold her i Los Angeles med alt betalt. Taberne derimod, du må nøjes med to flyvebilletter med første maskine tilbage til Danmark. Holdene svarer på finalespørgsmålet på skift, så længe de har svaret til tilbage. Hvert hold har i udgangspunktet 30 sekunder plus 1 sekund per point, de har optjent undervejs. Altså Camilla og Michael med 5 point. Camilla og Michael har så 35 sekunder, og med 25 point har Dorte og Mick 55 sekunders svartid tilbage. Men allerførst så skal vi afgøre, hvem af de to hold, der ligger ud. Og jeg har her en amerikansk quarter dollar på den ene side. Der er der en amerikansk ørn. Det er der sådan set også på den anden side. Det er nemlig George Washington. Og hvad for en side vil du gerne have? Ørnen. Du tager ørnen. Okay. Og ørnen det blev, det vil sige, I ligger ud. Så jeg vil ønske jer begge hold held og lykke. I må svare så hurtigt I kan, eller med det pas. Hver rigtig svar giver 1 point. Holdet med flest point, når alt svartid er udløbet, er vinder af det gyldne pas. Held og lykke. Hvad hedder forlystelsesparken, hvor man blandt andet kan besøge Tomorrowland? Disneyland. Korrekt. New York kaldes for The Big Apple. Hvad er Los Angeles tilsvarende kælenavn? Det gør jeg forkert, The Big Orange. Hvilke dyr indgår i staten Californiens flag? En gråbjørn. Korrekt. Hvad er navnet på det italiensk byggede træningsfly, de fløj i under jeres første opgave? Brasilien. Korrekt. Hvilket VM blev i 1994 afgjort i en finale mellem Brasilien og Italien på Rose Bowl Stadium? Ja. VM i fodbold. Hvad hedder LA's berømte basketballhold, som blandt andet har haft Magic Johnson på holdet? Det hedder MCB. Lakers. Ah. Og hvad hedder velhaverkvarteret, som deler navn med en hvid kokosrom? Malibu. Korrekt. Hvad hedder den cirka 40 km lange legendariske boulevard, som også er titlen på en berømt film fra 1950? Sunset Boulevard. Korrekt. Hvad er navnet på forældregruppen, som var helt vilde med LA på hittet California Dreaming? The Mamas and the Papas. Hvem er den danske trommeslager, som med base i Los Angeles er på stikkerne i rockbandet Metallica? Det er ham der, Larsen. Korrekt. Hvad var navnet på... Tiden er gået, I må svare på spørgsmålet, jamen jeg er begyndt på det. Hvad var navnet på oliemilliardæren, hvis kunstmuseum ved kysten er en kopi af en romersk villa? William Hurt. Forkert. Svaret var Jean-Paul Getty. Resten af svartiden er nu jeres. Dorte er væk. Der er et berømt Los Angeles Universitet, som er kendt under fire bogstaver, hvilket? UCLA. Korrekt. Hvad er navnet på den danske skuespillerinde, som var en stor stjerne i Hollywood i stumfilmens dage? Gerda Knudsen. Passer I sagt Asta Nielsen. Hvad er navnet på verdens dyreste indkøbsgade, hvor Julia Roberts shop? I må svare. Hvor Julia Roberts shoppede i Pretty Woman? Hvor Dear Brian svaret er korrekt, så med det kommer I op på 5 point. Camilla og Michael. Yeah. I er simpelthen vinder af det gyldne pas. Tillykke med det, og tak for en frugende indsats. I er også vinder, tak for en frugende indsats til os. Og I har vundet de her to returbilletter med første fly tilbage til Castro. Der vil vi alle sammen gerne have det her vidunderlige solskift. Har det været anstrengelse, eller hvad? Ja, det har det bestemt. Ja, det har det bestemt. Det synes jeg også. Det var det gyldne pas i Los Angeles. Tak for det. Tak for det. Tak for det. Det er godt. Ja, men det var da sødt. Det var da sødt. Ej, det er ikke det, jeg tror. Er det godt?